Hej sammen, i dag er Genspil OP Flash 9 på E-Craft eller E-Craft, og jeg er stadig syg, som I nok kan høre, og det er mega nederen. Men jeg skal optage til jer, så det, ja, det er ikke så heldigt, at jeg stadig er syg. Men det er dog blevet lidt bedre, men stadig. Som I kan se her, så sidder jeg på mit plot, hvad hedder det, plot 4, og fjernet. Okay. Det ved jeg ikke lige, hvad det var. Men der er kommet en kæmpe stor opdatering på EEcraft siden sidst. Hvis jeg har set min stream i søndags, så har jeg nok opdaget det, at der er kommet nyt spawn og nye keys og alt muligt. Og det tænker jeg, at vi skal teste i dag og se, hvad der er kommet rent faktisk og alt muligt. For der skulle også komme lidt mere hen på ugen, så derfor har jeg undgået at spille herinde, så jeg ikke har opdaget tingene, så jeg opdager dem i dag. Så det er i hvert fald mega nice. Der er faktisk mange af jer, der har været søde at skrive Team L rundt omkring her. Og det er altså mega nice. Det her, det er også en plot, hvor jeg har en shop. Kan vi lige fjerne det der skilt der? Men der var lidt rod med min plot min her, fordi jeg kom til at unlink de her tre plots. Og så tog den simpelthen de her shops, der lå her. Og så tog den også noget af min plot min. Så det var ikke så godt. Men det første, jeg lægger mærke til, når jeg kommer ind her, det er, at de har fået nyt scoreboard. Eller de har ændret lidt på farverne. Og det ved jeg ikke, det er okay. Jeg går lige godt mod her. Sådan er det. Hvad hedder det? Sådan er det. Vi ikke mister mad. Jeg skal lige. Jeg har mega ondt i halsen. Det er ikke særlig godt. Nej, det er det ikke. What the fuck? Der står sådan 9 ud siden. Der er sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så der må være en, der er i vanish. Eller så er det dem, der er på hele serveren. Det ved jeg ikke helt. Det er i hvert fald noget tid siden, jeg spiller herinde. Eller lidt tid siden. Fordi jeg har nemlig undgået at spille, som jeg sagde. Fordi sådan, jeg opdagede tingene. Men der er vist kommet nye ting til donator ranksene. Så det tænker jeg, vi kan starte med at kigge på. Eller nej, vi kan lige gå til spawn først. For der er kommet der en ny spawn. Og jeg har kun vist det på... hvad hedder det, stream, så det er ret nice. Så jeg tænker, det kunne være ret nice, at hvis jeg kommer herind og viser det. Nå, ja, okay, der er kommet en ny halløjse. What? Nice. Ej, så der kommer sådan noget her. Fedt, det kigger vi på lige om lidt. Så kan man skrive, kig det. Der, okay. Der er simpelthen, hvad hedder det, staffene her. Der er rundt omkring her. Og det er sådan nogle øer, de har lavet. Man skal bare dog passe på med at falde ned, fordi hvis du gør det, så dør du. Det er ikke så heldigt. Det er ikke så heldigt, men så er der keys herovre, og hvis vi går ind i min chest her, så har de opdateret keysene, sådan de ser lidt anderledes ud, og det er egentlig ret nice, synes jeg. Man kan også få ultra ting her i hvad hedder den, gem keyen, så det er rigtig nice, og så har de opdateret dem her. What? Nå, okay, det er bare det samme, eller hvad? Næsten, det ved jeg ikke. Så er der Super Apple. Det har man jo ikke set før, at der har været... Det har jeg i hvert fald ikke. Og så er der kommer sådan noget GP-chest, hvis vi skriver os deres warp GP. Så, så kan man, hver gang der er GP, så spawner der 0-5 GP-cheste. Og de kan indeholde 500 millioner til 5,09 millioner. Og det er sgu ret nice. Fordi GP, det var heller ikke så fedt. Før i tiden, for nu kan man så få noget ekstra. Men jeg tænker, at vi går hen til Troels her, og så kigger vi på, hvad det er. Men jeg tænker lige, at vi tager en pro, bare lige fordi, at det er den rank, jeg har jo. Så vi prøver 3, 2, 1, boom! Okay. Kommandoer. What? Man kan skrive slash back? Sygt nok. Er der ellers noget ekstra, vi ikke har haft før? Nej, det er der ikke. Nye kommandoer. Kit VIP. Kit, what, kit donase, VIP, og elite, og pro, deres chest, 4 store chester, men det havde vi da også før. Men jeg kan ikke lige se, hvad der er lavet nyt her i, men fint nok. Der er kommet back, det er det eneste. Så er der donator kit. Okay, nice. Fedt, mand. Sygt nok. Så har de opdateret kitsene. Fedt. Det skal vi lige prøve at se. Slash kit donator. Sådan der. Okay, så får man simpelthen alt det der. Hvad så kit VIP?
Det er så den opdaterede version, altså plus udgaven, og så det her donator, det er så, nej, hvad hedder det, lige det er så plus plus udgaven. Aha, smart. Jeg går lige ind i chest 4 her. Kan man gå ind i chest 5? Nej. Så lægger vi lige det her ind her. Og så skal vi også keep pro, fordi man får noget plus gear her. Okay, det er fedt, for der er nemlig også kommet det her plusgear. Jeg har nemlig et sæt her, som jeg har opgraderet, eller en custom enchantment. Og det er sgu ret fedt. Er der kommet noget nyt til Elite? Jeg ved faktisk ikke, hvad der er kommet. Der står nye kommandoer i den rank. Altså, især ved Pro her. Nye kommandoer, men man havde jo alle de der før. Så det forstår jeg ikke helt. Jeg skal lige... Yep, samler. Det forstår jeg ikke helt, men man kan sgu slags back jo. Det er sgu okay, det er faktisk ret nice. Der er ikke andet noget, man kan ikke gå herover endnu vel? Nej, det kan man ikke. Men jeg synes det er ret fedt lavet det her. Men jeg tænker lige, vi skal prøve at åbne nogle keys. Fordi at der er jo kommet nogle de her nye keys. Og det er nogle ret fede keys. Eller nogle ret fede opdateringer, der er kommet til dem. Jeg lægger lige det her ind. Og igen, jeg vil undskylde, at jeg er syg, men jeg kan sgu ikke gøre for det. Det er ikke så heldigt. Men det er faktisk ret nice, at man får plus plus ting. Det trænger... Jeg bliver også nødt til at indrømme, at de trænger til en opdatering. Okay, det er faktisk ret nice, den her back-kommando. Har man stadig chest eller? Ja, py er godt. Prøv at se. Har man autospil egentlig? Nej, okay. Slash PH4, for der var mange, der sagde, at jeg ikke havde penge nok til, at man kunne sælge. Og det var ikke så heldigt faktisk, at jeg ikke havde det. Så og der var også mange, der sagde, at jeg skulle tømme dem. Så vi skal gå lige i chesten her, og så sælger vi lige alt det der her i. Fordi er det sådan, at folk kan komme i gang med at sælge igen. Det er også derfor, at jeg har set mange kommentarer med det nemlig. Og jeg turde bare ikke lige gå ind, for jeg er bange for at se noget af det nye, de har lavet. For jeg vil gerne se det på sådan med det samme her. Men jeg tror, det var det egentlig. At det vi fik solgt. Hvad er vi så op på? Okay, det gav faktisk ret meget. Så skriver vi lige spawn her. Eller ganske flashback. Det er faktisk fedt. Det er ret nice. Chest. Jeg tænker, vi skal åbne alle gem keys, og så tager vi lige nogle key. Vi laver sådan en stor key opening her nu. Det tænker jeg i hvert fald kunne være fedt. Det tænker jeg. Så vi starter med gem keys her, for det kunne være fedt at få sådan nogle ultra ting. Jeg mangler en ultra axe, og så en ultra spade. Eller jeg kunne godt tænke mig at have to af hver tool, nemlig. Og det er fedt der. Det er nice, vi prøver lige at åbne lidt. Men jackpots er nemlig også blevet fjernet her, så der bare kommer sådan en der. Men jeg tænker bare lige, at vi holder højreklik inde her, og så ser vi lige, hvad vi kan få. Jeg vil mega gerne have nogle af de der penge der. Det kunne være fedt. Og så måske også lige nogle netterstars. Det kunne være fedt. Og så også lige de der ultra-ting der. Men jeg tror, at de er ret sjældne, de der ultra-ting der. Nu ser jeg bare, at der er kommet større cooldown på, eller det ved jeg ikke helt. Så det spammer chatten lidt mere. Men det er fint nok. Kan vi få et eller andet ultra noget? Kan vi det? Det kunne være nice. Please. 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 Nej. Okay. Det virker som om, at der er ret stor... at der er ret lille chance for, at man får de her ting. Men jeg lægger lige det her herind. Bare lige sådan. Så ved jeg, at det er derinde. Fordi, men det er stadig fede ting det her jo, fordi det er sådan nogle ret specielle ting i forhold til, hvad man normalt får. Der får man, hvad hedder det? Der får man normalt, hvad var det? Bare normale super ting. Og så er det nice, at jeg opgraderede dem plus plus her kun, og så ultra. Ej, det kunne altså være fedt, hvis jeg lige kunne få én ultra. Bare én ultra. Please. Eller 1 milliard, eller 1 billion, eller et andet. Come on. Come on, sidste! Nej! Nån! Fuck. Ew. Okay, det var træls,
Så skal vi lige have de her keys ned igen. Og så er det vault keys. Hvor er vault keys? Der. Åh, nej, jeg skal lige se, hvad man kan få. Nå ja, der er de der ting der. Det er faktisk ret fedt. For jeg har faktisk ikke fået sådan en GP endnu. Vi åbner lige vault. Fordi jeg kunne godt lige tænke mig at se, om jeg kunne få sådan en GP-test der. Jeg ved ikke helt, hvordan man gør. Men jeg tror bare, at man højreklikker med den. Kan man det? Kan vi få sådan en? Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Okay, kom on. Vi skal have noget godt i den her video. Ellers så bliver den jo dårlig. Kom nu. Kom nu. Okay, kom on. Vi kan godt få lidt mere. Kan vi ikke det? Vi kan godt få lidt mere. Altså, vi får en del keys. Vi har fået, hvad? 17 gem keys. What the fuck, det er jo godt. Okay, så vault keys, det er bare sådan, blevet sådan en ting, hvor at man... hvad hedder det? Hvor man kan få alle mulige andre keys, sådan noget... det ved jeg ikke. Men hvis I har nogle gamle keys her, så kan I gå over til vekslefind, og så bare højreklikke på ham, og så... så kan I veksle jeres keys. Det gjorde jeg så på, hvad hedder det, stream, der vekslede jeg mine keys. Lol. Nå, okay. Okay. Vi har ikke fået en eneste GP-test endnu. Hvad er det for noget? Ej, det er altså ikke særlig godt. Come on. Vi kan godt. Kom så. Kom så. Har de egentlig addet det pro her også, hvis man skulle sætte pro? Nej, det har de ikke. Så kan vi se, hvad vi havde før. Kan man stadig skrive autoblock? Okay. Vi skal have sådan en GP-test, og hvis vi ikke får en GP-test, så bliver jeg faktisk lidt ked af det. Ej, kom nu. Kom nu, vi skal have dem her nu. Okay, hallo. Seriøst? Kan vi ikke få sådan en GP-test? Jeg har aldrig prøvet at få sådan en. Nej, det kan vi simpelthen ikke. What, vi har fået mange keys jo. Jeg tænker ikke, vi åbner super keys, fordi det er sådan lidt, det er bare standard ting. Så vi drop key, det er også bare penge, så jeg tænker bare lige, vi prøver at satse på vault keys lige nu. Ej, come on. Come on. Vi skal have den nu, kom nu. Kom nu. Kom nu. Vi kan godt. Kom nu. Sidste. Nej. Nej. Fint nok. Ja. Det. Ja. Okay. 48 gemkeys. Vi åbner de her gemkeys. Nu skal vi have noget bedre. Kom nu. Ej. Det er ikke så godt det her. Det er sgu ikke særlig godt. De skal sætte den her chance op, mand. Ej, mand. Får bare ikke noget. Nå, men så skriver vi lige PH her, fordi så skal vi lige smide det ind igen i de her kister. Jeg smider det lige ind igen her, så jeg ved, hvor der har det. Igen, det er faktisk ret gode ting, man får det kun plus ting. Og så er det armor. Så dropper vi det der, så skriver vi lige stats back. For det kan vi jo, okay, det er faktisk en fed kommando at kunne. Ej, kom nu, vi skal have de der netterstars, eller de der, den der billion der. Eller, hvad er det, det er ultrating. Det kunne altså være fedt at få ultrating. Vi har fået en eneste ultrating endnu. Hvad sker der? No. Ej, okay, kom nu. Kom nu. Kom nu. Nej! Nej! Nej, okay, fint. Fint nok. Okay, men til gengæld får vi, hvad hedder det, en masse plus pickaxes. Så det er faktisk okay. Igen. Jeg smider lige det her ind igen. Sådan der. Og så skal vi lige smide det ind til diamonds her. Og så skal vi lige back.
Og så skriver, og så siger vi lige, kom nu, vi skal have et eller andet godt, vi har kun fået plus plus ting eller armor, kom nu. Kom nu, 4, 3, 2, 1, nu! Nej, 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 okay, fint nok. Fint, helt okay. Men det gode ved det her plus, hvad hedder det, super plus armor, det er fordi, at der er ikke forhånds på. Ups. Hvor man får egentlig okay penge, eller hvad? Ja, er det okay? Faktisk okay penge. Det tror jeg vil åbne off-cam, det her, altså bare åbne en masse af de her keys her, for jeg tænker ikke, det er så sjovt at se på, når man ikke kan få sådan noget specielt. I forhold til bare penge. Nu skal vi se. Er der... Jeg ved ikke lige, om jeg har vist alt. Jeg tror, jeg har vist alt. Der er nogle... en masse flotte øer her. Og så var der noget derovre. Der er nemlig kommet nogle nye miner. Er der kommet noget nyt i warp? Nej. Men de sagde nemlig, at der ville komme nogle nye miner. Og det er faktisk ret nice. Der er selvfølgelig de her staffs her. Nå, okay, det kunne være sjovt, hvis de sagde et eller andet citat, når man trykker på dem. Det kunne faktisk være fedt. Sådan at de sagde, hvis de nu havde et eller andet, de sagde sådan normalt. Sådan et eller andet. Du ved ikke. Et eller andet citat. Så at de så kom, at de så sagde det i chatten, det kunne være fedt. Det kunne faktisk være ret nice. Er der kommet noget nyt til donator? Det ved jeg ikke, for jeg har ikke haft donator. Og selvfølgelig, jeg tænker, at den største opgradering, det er, det er det der Kit Vip. Eller Kit, hvad hedder det, Kitsne. Der er sådan nogle øer her igen, og så tror jeg, der kommer en mine herover, eller så er det PvP-arena det her. Nej, what? Hvad fanden er det her? Nå, okay, det er nok en mine, der kommer her. Hvad er der så herover? Der er ikke noget. Øj, det har jeg ikke set det her. Sygt nok. Ej, hvor fedt. Ej, det er cool. Ej, jeg glæder mig til at se, hvad det er for nogle miner, der kommer. Nu der så, kan vi så se den der, ikke? Men altså, hvad man skal bruge det til og sådan noget, og hvad, om det giver ekstra eller... LOL, har jeg bugget mig ind her? LOL. Nå, okay, man skal bare flyve udenom her, eller hvad? Nå, der er bare lige ét punkt, hvor man kan flyve ind. Det skal de måske lige have fikset. Ja. Altså, vi kan lige kigge deroppe på den her. Hvad det er heroppe. What? Det er et kæmpe fly. Sejt. Ej, det er fedt. Ej, det kunne være fint, hvis de laver noget herinde. Okay, så er der sådan noget derovre også. Det kan vi så ikke lige se. Kan jeg lige sætte min render distance op? Skal lige bygge det hele, eller lave det hele igen. Kan vi se det hele? Vi vil gerne lige se. Okay, jeg tror også, det er noget eller det igen. Men jeg tænker, at vi skal tage spawn. Og så kan man så gå hen og trykke på Andy. Eller Andy. For information og regler, men de har ikke, de mangler lige ord og bogstaver til at beskrive det hele. Der kan man så repare. Så kan man komme til PvP arenaen. Og når jeg det har sådan set været der nogen tid, nu skriver de det bare, at, at du mister 1% af dine penge. Så hvis man dræber Morten, så får man altså ret mange penge ud af det. Jeg har dog ikke været dernede endnu. Jeg vil gerne lige team op med nogen, ellers så synes jeg ikke helt, det er lige er så sikkert. Men vi skal lige sætte spawnen igen. Der er ikke så meget, der er ikke andet end det. Man kan bruge den der. Så står kongen her, og så er der, står der E-Craft, og så... ja, det tror jeg, det er faktisk det, der er lavet om, hvis jeg så sparer sig skort. Det tror jeg, det er det, der er lavet om. Er det ikke det? Der er ikke så meget, der er lavet, mere, der er lavet om. Det tror jeg ikke, men jeg synes, det er mega fed update, at de er kommet med... At de er kommet med her. Det synes jeg virkelig. Men jeg tænker lige godt til stats PH. Og så afslutter vi her. Nej, vi skal afslutte... Nej. Vi afslutter her. Jeg synes, jeg er ret tæt på her. Jeg synes, det var sådan der. Det ved jeg ikke. Sådan der, så siger vi lige render distance ned på 17 her.
Men ellers vil jeg bare sige rigtig meget til med den her video. Hvis I ikke lige sidder og spiller OP Fashion her på EG, så vil jeg meget gerne smide et like på den her video. Og så husk at skrive ned i kommentarerne, hvis I er hype for den nye update, eller hvad I er. Fordi det er jeg i hvert fald, og jeg glæder mig til at spille herinde igen. Jeg har ikke spillet så meget herinde, fordi at jeg holdt mig tilbage, så jeg ikke så de nye updates. Jeg vil gerne se dem direkte på video her. Men ellers vil jeg bare sige rigtig meget til med, og så ses i næste video.